har fået det for ingenting, så giv det dog videre for ingenting. Jeg har gennem en 30-års periode, sådan cirka, besøgt og observeret det kristne landskab omkring mig, og jeg må konstatere, at Satan er godt indfittet i de kristne sammenhænge. Her møder du det, jeg kalder evangeliets plettenslager, der kan opfattes som firmaet Jesus Kristus. Jeg har hørt dem. Jeg har set dem. Det er en stor gruppe såkaldte pastorer, hyrder, ledere med videre, der slår plat på evangeliet på bekostning af en indfanget godtroende flok. De fremstår uden ophør lige så stille omkring dig. De bruger Bibelens mange ord som magtsprog og smørelse til at berige sig selv med økonomiske midler, som blandt andet bruges til rejsemissionering, markedsføring og selvpromovering overalt på jorden. En kødrand af plattenslager inden for kirkesamfund eller lignende, som tager sig selv højtidligt på Guds vegne, i det de gør forkyndelsen af evangeliet til en lønsom og givtig forretning. Sand gudstyrkelse versus den officielle kristendom eller vortids lirekassekristendom, der praktiseres over hele verden, synes ikke at være i overensstemmelse med den oprindelige kristne liturgi. Den liturgi, vi benytter blandt andet i folkekirken og frikirkesamfundene, og som dyrkes ind til trivialitet, blev til i løbet af det 18. århundrede, og ritualerne ligner ikke de tidlige kristnes. For eksempel var de allerførste kristne imod kirker og autoriseret præsteskab, og man benyttede ikke faste tekster, orgler og musik. Det blev heller ikke benyttet i kirkerne før middelalderen. Dåbsritualet for eksempel, det stammer fra Mithraskulten, og det helligste ritual, nadveren, er næsten en tro kopi af Dionysoskultens ritualer. Den store opgave for enhver, som er udkaldt i tro, bliver at gennemskue bedraget og finde sandheden bag tidsåndens dæmoniske kristendom.